Der er godt gang i ombygningen af Arbejdernes Landsbank her i Munkebo. Tirsdag den 25. juni åbnede Arbejdernes Landsbank så klokken 7. Dog ikke for almindelig bankforretning. Forklaringen følger her. Vi kan se her i Arbejdernes Landsbank, der ser det lidt kaotisk ud nu. Alle de gamle møbler er ude, så vidt jeg kan se, og det er de nye, der skal stilles på plads. Det ser lidt håbløst ud, hvis man skal begynde at bankforretningerne, altså åbne klokken 10. Men må ikke de have tjekket på det, det kan vi jo prøve at høre bankbestyrerne af. Jan Petersen, nu står vi her i dag, og dagen er oprunden, kan man sige, hvor flytningen foregår. Er det en af dine bankdrømme, der er gået i opfyldelse? Ja, det ser noget kaotisk ud, men jeg må nok sige, at det er det nok. Det kommer til at se godt ud. Ja. Helt sikkert. Der ser ud til, at der er noget arbejde nu, men I skal jo ligge åben før i morgen. Ja, vi skulle gerne lukke op her om et par timer kl. 10. Og der skulle vi gerne være færdige, men nu må vi se, hvor langt vi kommer. Ja. Men kunderne skal nok blive betjent kl. 10. Vi står foran en af... Det er den nye kasse. Det er den nye kasse, ja. Ja, og det er så den eneste, der bliver, ikke? Det er den eneste, der bliver, men den kan stort set også alt. Og man kan så sige, at der er kun én kasse, men det havde vi altså også kun før. Ja. Så der er ikke noget nyt i det. Ja, men det ser helt moderne og funktionelt ud. Det er noget med, at den kan hæves op i højden i forhold til, hvilken medarbejder, der står inde bagved. Sådan så man sådan set kan kode sig ind og sige, at nu er det mig, der står der, så går den op i en bestemt højde. Og hvis der kommer en anden medarbejder op, så kan han kode sig ind, og så kommer den op i hans højde, der passer ham. Det har noget med arbejdsmiljø at gøre. Det har det, helt sikkert. Ja. Skal vi prøve at gå om bagved og kigge? Der må være en hel masse moderne ting og sager i den. Ja, det kan vi godt prøve. Ja. Vi står her ved kassen. Den har den smarte funktion, forstår jeg, at den kan indstilles i forskellige højder. Ja, det kan den. Den kan programmeres og købe til den enkelte medarbejder, der står her. Det vil så ikke få gjort det nu. Men jeg kan prøve at vise til, hvordan den kan køre op og ned. Der er sådan en fjernbetjening, der ligger herovre. Og nu fik vi lige kørt på den der. Ja, det kan vi godt tage først. Så. Ja, det er rent kassen der, ikke? Hvor du har din kassebeholdning nede i. Ikke? Ja. Og der kan du se, om man ikke så lukker den. Hvis jeg går væk herfra, ja, så siger den, at der står ikke nogen medarbejdere her. Det skulle den da gerne gøre. Det gør den også. Ja. Ikke, den lukker automatisk. Ja. Og det er simpelthen, siger, der skal stå en medarbejder heroppe i hulen. Ja, så er der ikke grund til at kaste. Så er ikke grund til at åbne. Nej. Ikke? Det er en art tyverisikker. Det er slags tyverisikker, så ikke folk selv kan lukke den op. Ja. Der skal stå en medarbejder heroppe, ikke? Prøv at det var det der med, om og ned der. Nå, det er ikke fordi. Jeg står ikke så tit heroppe, jo. Nej, og så er det... Den er jo lidt kort. Der kører ned af. Ja. Der kører du så op af. Så den virker sgu godt nok. Ja, jeg tænker på, altså nu har du sådan, du kan regulere højden for medarbejder. Hvad med kunder? De er jo ikke lige høje, altså. Ej, men de må da også lære på en eller anden måde at komme til. Enten må de stå på tæer, eller også må de gå ned i knæ. Ja. Der bliver heller ikke så store. Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Der bliver ikke så store divergenser. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det skal nok gå. Ja. Det skal nok gå. Udover det, så er der jo så også over den anden side, hvor vi har nogle... vi har selve arbejdsbeholdningen deroppe, og så har vi så, jeg skal sige, lidt større penge gennem væk. Og det ligger så i nogle skuffer, hvor der er noget tidslås på, hvor vi simpelthen ikke kan komme ned i skufferne før efter en vis tid. Det vil jeg ikke lige demonstrere, for der er ingen grund til lige at fortælle, hvordan det virker. Det er også noget tyverisikker. Det er tyverisikken, det er det helt sikkert. Og det kan godt være så, at der er nogle kunder, der må vente lige lidt længere, fordi hvis de skal have lidt større penge. Men det må kunderne altså vende sig til. Der må vi tage hensyn til vores egen sikkerhed lidt også. Ja, det er klart. Ja. Jan, nu får I jo et helt moderne og tidssvarende bankmiljø. Sker der andre ændringer fremover? Ja, der sker jo det, at vi bliver en medarbejder mere. Og, ja. Vi har ansat en medarbejder per 1. i 8. Er det en her fra byen? Eller? Ja, det er faktisk den tidligere BG-bankbestyrer, Kurt Hartmann. Som starter herhen hos os den 1. august. Det bliver sjovt for ham at komme hen i Arbejdernes Landsbank. Ja, men det bliver spændende både for ham og for os. Ja. Det glæder vi os til, det samarbejde der. Det skal nok være sjovt. Ja. Vi kan vel sige, at med den investering, I har lavet her, og det er jo en rimelig stor investering, så vidt jeg kan se, der kan jeg vel godt konkludere, at der er Munkebo afdeling af Arbejdernes Landsbank sikret langt fremover. Ja, det regner vi helt bestemt med. Vi regner med, at vi skal ligge her i mange, mange, mange år endnu. Som vi siger, vi var i sin tid 5 pengeinstitutter, nu er vi 2 tilbage,
Og der er i hvert fald plads til os begge to, og vi regner med at være her i mange, mange, mange år endnu. Ja. Jan, en indvielsen, officiel indvielse, den skal da opfylde sted på et eller andet tidspunkt. Ja, altså vi holder... Det kan ikke blive i dag jo. Nej, det kan det nok ikke. Men vi regner med, at vi holder noget åbent hus her, nok ikke før i august, måske sidst i august. Vi skal lige have industriferien overstået, og vi skal lige være færdige med det sidste udsmykning og så videre. Vi skal have vores egen ferie overstået, som vi, det bliver nok noget med omkring den 20. 24. vil jeg tro. 24. går jeg til vores stedet med. Det er en lørdag, og det kunne godt blive noget med, at vi inviteret på morgenkaffe eller den stil. Men det skal nok komme frem og blive annonceret, når det når så langt. Okay. Vi går lidt rundt og kigger, ja, og siger tak. Til at kigge. Ja. Michael, du er en af dem, der har været ansat her i banken i mange år efterhånden. Hvad siger du til det her? Det er vel en rar forandring? Ja, det er jo efterhånden 18 år, jeg har været herude jo, men jeg synes, det er rart, at vi endelig får noget helt nyt. Fordi vi har moderniseret et par gange, men det er første gang, vi får skiftet helt ud. Men det har været 3 hårde måneder. Det har det. I glæder jeg til at komme i kast med det nye, så? Ja, det er jo altid rart, når først det hele er kommet på plads i hvert fald. Men der er et stykke vej nu. Der er et stykke vej nu, ja. Ja. Tak. Claes Rosenberg, du har godt nok ikke været her så længe som Michael. Hvor mange år har du i grunden været her? Jamen, jeg har jo været her i næsten 4 år på nuværende tidspunkt. Men jeg har jo været i banken i 30 år. Ja, men du er vel heller ikke ked af, at der sker noget her nu? Det er jeg bestemt ikke. Jeg synes, det er meget, meget spændende, at vi får sådan et nyt, fint miljø at arbejde i. Det bliver meget inspirerende, tror jeg. Nu fortalte Jan før, at kassen derovre, der justeres op og ned, og det siger mig noget om, at der må være flere end én kasserer. Er det rigtigt? Ja, altså det er jo flere år siden, at vi har brugt at gøre med én fast kasserer, så vi får ligesom fordelt arbejdsopgaverne. Og der er den nye kasse jo altså et godt hjælpemiddel. Ja, vil de sige i princippet, at de alle sammen kan gå ind som kasserer? Det kan vi, ja. Vi står her med en af flytmændene. Har det været en hård opgave? Hvad siger I startede i dag? Ja, vi startede først klokken 7, så det har ikke været så lang tid i dag, sådan set, men ellers har det været hårdt de foregående dage med forskellige ting og gå klar til det. Jo. Ja, gå klar med de nye møbler. Ja, ja, det har det, ja. Regner I med en ordre til 10, altså til klokken 10? Jamen det gør vi helt sikkert, ja. Der kan i hvert fald åbne til tiden i dag, det er helt sikkert. Om alt er på plads, det skal vi ikke kunne sige. I er med til at stille det på plads derinde også, ikke? Ja, det er med til at stille plads, men... Gracias.